Jamen, jeg vil fortælle lidt om energi i bølger. Det er det, jeg har arbejdet med i mit studieprodukt. Problemet er, at jeg har lidt svært ved at vise tingene sådan i praksis, så jeg vil hoppe til nogle af de forsøg, som jeg har listet op i mit undervisningsforløb i min opgave. Og et af forsøgene, det er, hvor man skal se på nogle havstrømme, hvordan koldt og varmt vand bevæger sig. Så skal vi se noget på, hvordan kysten bliver påvirket af energien fra bølger. Og til sidst så vil jeg også lige vise, hvordan jeg vil arbejde med ny viden, som eleverne får igennem et videoklip, som de har set på nettet, hvor de efterfølgende har nogle spørgsmål. Men det første forsøg, jeg arbejder med, det er her i mit glas, hvor jeg har noget varmt vand, og så har jeg farvet nogle isterninger. Jeg viser lige fast igen her. Jeg har nogle farvede isterninger med rød frugtfarve, og det putter jeg her ned i det varme vand. Og her skal vi lige se på, hvordan varmt vand, for eksempel det varme vand fra ækvatoren, og det strømmer op til den kolde nord. Og det tager lidt øjeblik, man kan allerede se noget af frugtfarven, den er begyndt at hælde flere i. Så. Her kan vi se, hvordan frugtfarven den begynder at blive isterningerne, de smelter. Og når vi nu har en hvid baggrund, så kan vi se, at det lige så stille synker nedad. Og det har noget med vands massefylde at gøre. Koldt vand, det har en større massefylde end varmt vand, og derfor synker det til bunds. Og det er det, der udløser nogle af havstrømmene, at det varme vand, det flyder op til den nord for ækvator, og så flyder det ned til syd for ækvator, som koldt vand på bunden af havet. Man kan godt se, jeg tror vi lige flytter den her isterning herover, så kan vi rigtig se, hvordan det strømmer nedad. Nå. Nu kan man også se, at alt vand, der er blevet farvet, det er blevet blandet. Se, der er en isterning herovre mere. Nej. Men her kan man så i hvert fald tydeligt se, at det kolde vand synker ned. Man kan også se her for oven, der er der ikke rigtig noget farve på, men det er mere her nede for neden, der er masser af farve. Det andet forsøg, jeg vil vise med eleverne og med havstrømme, det er, hvor vi har koldt vand. Som jeg lige hælder op her. Og vi bruger det her igen. Og der skal vi have varmt vand. Her er lige noget, der er kogt og kølet. Det er lidt knivet på. Så. Og nu spiller der luftboble i. Kommer den her ned i. Så skal vi have noget prækulje. Og så kan vi se, om der sker noget her også. Så. Hun har prøvet et hul i posen her. Se, hvis der skal så meget. Rigtig nogle flere huller her. Så er for meget luft i posen her, så det vil virke. Kan man se, der kommer noget op? Jeg tror simpelthen, det er bare refleksion, der viser, at der er noget rødt her. Det er vandspejlet her. Okay, det man kan se, det virker så åbenbart ikke. Godt, så går vi videre til næste forsøg her.
Noget andet er, at man kan vise eleverne, at der er energi i bølger, ved at strandkystlinjen den ændrer sig. Og det kan man se, når der er bølger. Og her, når det bevæger sig, kan man se, at det tager lidt sand med ud hver gang. Se et miniforsøg her, hvor der er bølger. Man kan se, at vandet det flytter sig lidt hver gang. Det har man også prøvet, når man om sommeren er nede ved stranden og har plantet fødderne hernede i sandet, så kan man mærke, at man ligesom rusher længere ned, for hver gang der kommer en bølge ind og tager noget sand væk. Man kan se, ligesom, der er så meget kraft i vandet her, og bare i det her lille fad, at sand det fordeler sig helt anderledes. Nu kommer der nogle sten til frem, som man kan se. Så det var de to praktiske forsøg, som jeg vil have arbejdet med at eleverne skal i min praktik. Og vi skal også se et videoklip, og det er en, der handler om vandenergi. Og der er det, i Hanstholm, der er der et forsøg med nogle bøjer, som udvinder energi fra bølgerne. Og der er også noget i Irland, hvor der er simpelthen nogle undervands, ikke vindmøller, men nogle møller under vandet, som udvinder energi fra havstrømmen. Og derfor er det relevant at se på noget med havstrøm, hvordan varmt og koldt vand bevæger sig, hvordan bølgerne bevæger sig. Og det er simpelthen en erfaringspædagogisk tilgang. Hvis man så vil ud fra en kognitiv tilgang arbejde med teoretisk viden, så er jeg kommet frem til, at eleverne skal, efter vi har set videoklippet, arbejde med nogle spørgsmål. Og der har vi for eksempel to spørgsmål her. Jeg har lavet en masse kort her, og der bliver lavet mange flere til praktikken her, som eleverne skal arbejde med. Og så har vi så 2 spørgsmål her. Hvis nu siger, at det er elev 1, der får det her spørgsmål, og elev 2 har det her spørgsmål. Og man forestiller sig, at alle eleverne i klassen, de skal cirkulere imellem hinanden, og så stille spørgsmål, og så hjælpe hinanden med svar. Hvis elev 1 starter med at stille spørgsmål, hvor mange husstande kan anlægget i Irland producere strøm til? Og det er så et spørgsmål, der er relevant i forhold til den film, vi lige har set. Så skal elev 2 svare på spørgsmål, så godt han eller hun kan, ud fra filmen, og hvilke informationer eleven kan huske. Når de så har fundet frem til, at har elev 2 svaret rigtigt eller forkert, så kan elev 2 stille spørgsmål, hvilke lande besøger vi i filmen. Og så skal elev 1 svare så på, det er så Sverige, Irland og Danmark, at man har besøgt i filmen. Nu har de så fået stillet spørgsmål begge to, fået fundet frem til svarene begge to, og så skal de bytte spørgsmål, og så gå videre rundt, og så snakke med nogle nye elever i klassen. Derfor skal de cirkulere rundt. På den måde får de, det er en anden måde at repetere opgaver på, og information og ny viden, og det er relevant i forhold til en kognitiv tilgang med læring. Og det er også det, som jeg kom frem til i min konklusion, hvordan man skal arbejde med elever, når det er teoretiske og praktiske erfaringer, der skal gøre sig. Ja.